Julia, hvad laver du? Nu skal du høre, Karma. Vidste du godt, der var engang en mand, der hed Art Fly, som arbejdede for et firma, som hedder F3, hvor jeg skulle lave noget superlim. Men det endte galt, heldigvis kan man sige, fordi så fandt man ud af, at så det her lim, det kan sådan lime på og af igen og igen, og det er det, vi i dag bruger som post-it. Sara, på den her telefon, ikke? Jamen Karma, nu skal du høre, fordi både på for- og bagsiden på en iPhone 4 er blevet udført i hærdet glas, som er blevet kemisk behandlet, og det vil sige, at det meget gerne skulle være 30 gange mere så hårdt som plastik. Mohammed, hvad er det, du har gang i? Hey, Karma, vidste du godt, at cement det er et hydraulisk bindemiddel? Det vil sige, at den hærder ved kemisk reaktion med vand, og den hærder under vand også. Pernille, hvad har du gang i? Jo, hør lige her, Karma. For det første batteri blev lavet af Alexandre Volta, som var en italiensk fysiker. Han lavede en såkaldt Volta-søjle. Batteriet bestod af 2 metaller, zink og kobber. Mellem hver anden skive lå der et stykke pap, som havde været vævet i saltopløsning. Mika, hvad laver du nu? Så er der en tændstikker, som faktisk er en meget god opfindelse, som blev opfundet af en mand ved navn John Walker, som opfandt det kemiske, som kunne antænde ild.